En af de organisationer, der er med i AGF's julehjælp, er Kirkens Korshær i Aarhus. I Kirkens Korshær, der varetager vi de hjemløses behov. Vi sørger for, at de får et godt sted at sove. Vi har ca. 100 hjemløse, som akut bliver givet en soveplads på vores døgnvarmestue, vores ungeherberg og vores vinterherberg hver nat. Så vi hjælper dem med at få et godt sted at sove, og vi hjælper dem med det helt basale behov, mad, bad og tøj og noget at spise og en kop kaffe og en samtale. En del af Kirkens Korshærs arbejde i Aarhus handler om unge hjemløse, som organisationen hjælper. Blandt andet med en varm seng på et herberg, hvor julehjælpen kommer til god brug juleaften. Jeg synes, det er et fremragende projekt. Det er rigtig godt, at vi kan støtte og give de hjemløse nogle super gode gaver. Og jeg håber selvfølgelig, der kommer rigtig mange knottene til kampen, så vi kan få det her ud over kanten, og de hjemløse kan få en super god jul. Udover herberg driver Kirkens Korshær også en stor social og forebyggende indsats over for de unge hjemløse. Blandt andet med cykelværkstedet Cykeldok på havnen i Aarhus. Det er et dagtilbud til akutte hjemløse og udsatte unge i Aarhus, hvor de kan komme ned og bruge deres dag på noget fornuftigt og bygge cykler sammen med os. Og så får vi doneret cykler, forskellige kanaler, som vi sætter i stand sammen og sælger i vores butiksdel, som vi står i nu. Så i cykelværkstedets varme mellem kædeolie og duften af dæk, kan de unge igen føle, at de gør en forskel, at de får lov til at føle sig nyttige igen. Vi kan tage unge, som ellers vil gå ud på gaden, og så kan vi tage dem med hernede i dagstimerne, og så kan vi arbejde videre enten med deres konkrete problematikker, åbne nem idé, hvad skal der ske, have kontakt til nogen i forhold til bolig, behandling, eller man kan bare komme ned og få en god dag, en samtale, en kop kaffe, eller bygge en cykel og mærke, at man faktisk kan noget med sine hænder. Så det er stedet, man kan komme ned som ung, uanset graden af udsathed, og så blive set der, hvor man er. Og det kan handle om cykler, men det kan også bare handle om, at jeg skal mere på borgerservice, eller mere op til et møde, eller at vi skal have en god snak.